Hvad så alle sammen, og velkommen til den nye Gunnerup video. I dag skal vi... Nå, okay, du tager ordet her. Ja, jeg vil bare sige, at i dag skal vi spille den nye sæson. Jeg ved ikke, at vi er lidt late på den, men vi skal lige spille noget Battle Royale her. Vi har begge to battle-passet, fordi vi er sådan nogle escort mods. Så nu, så vil vi gerne spille den nye Battle Royale. Og vi kommer til at have en giveaway i den her video. Så stay tuned for det. Vi forklarer lidt flere detaljer, når vi starter spillet. Bare tryk ready special. Ja. Vi skal bare i gang. Ja, jeg er snart der. Så hitter vi lige nogle tough emotes her. Jeg kan klemme V-Box. Tough. Nå, som I kan se, så har jeg 3.200 V-Box. Jeg ved godt, jeg er den rigeste person i verden, ikke? Så det vil sige, at hvis vi får 100 likes på den her video, så vælger vi en tilfældig kommentar i kommentarfeltet, som får et valgfrit skin til en værdi af 800 V-Bucks. Eller bare hvad end du har lyst til en samlet værdi af 800 V-Bucks. Det laver, det gifter vi til jer. Hvis I bare skriver jeres username og jeres ID og nej, okay. Bare skriver jeres username, ikke også? Så får vi det givet til os. Hvis I har lyst, så kan I også godt skrive jeres forældres kortoplysninger og sådan noget. Det er ikke nødvendigt. Bare kommer vi til lyst, ikke? Ja, og så giver vi jer det. Selvfølgelig, vi skal bruge 100 likes, så like den her video, og selvom du rigtig har lyst til det der V-Bucks, eller har lyst til det der skin, så like stadig videoen, for du ved ikke, om der er et eller andet barn derude, der har lyst til det, så ja. Det er en giveaway, massive giveaway. Jo, nej, jeg vil gerne danse salsa med Satoru Gojo. Kom her. Det. Hvem er det? Hvorfor endnu? Bro. Husk det. Nå, God, bro. som I kan se her, når vi løber, vi springer ud af bussen lige om lidt, så har vi faktisk Victory Glideren, og det var faktisk fordi vi prøvede at jeg har den en video til jer, men der gik desværre i vasken, fordi at Nikolaj han er en mongol til at filme, så han fik ikke... Okay, det vi filmer alle sammen, bro. Og når Alex gider ikke at spille mere, nu sidder han bare derude og... Han spiller måske. Oh ja. Han er kommentator, Ja. Alex han kommer med comms undervejs. Han er vores coach. Han er der bare. Som I kan se, han er sådan, jeg synes egentlig, den han er 3. juli også. Så det her nye map ret godt. Det er jo det her lidt orange. Okay, bro, vi så ikke reviewer det. Jo, bro. Game money, ja. Oh ja, by the way, Suagino. Come to me, Suagino. Det er ikke noget for en fucking gun, og så lander ham der. Motherfucker han lige der. Okay, det er som lidt millennial der. Ja, du kan bare. Oh my god. Det er sådan ret pæk af. Jeg kan ikke lide nogen. Jeg kan ikke lide nogen navn. Jeg skal ikke lide nogen navn, dog. Enrique! Ready up. Ved du hvad? Det her det er for dårligt for viewersne. Ja. Nikolaj, jeg er ked af, at I bliver nødt til at sige det der. Prøv at vi lærer vores fejl. Anden gang er næsten lykkens gang, ikke også? Ja. Type shit. Jeg føler, der var mange flere bots, der har spillet squats. Og det rimede. Whoa. I'm trying to get a piece of that cake. Han er meget Lader vi, nej, jeg tager den der. Det virker. Du kan få keyboard FB. Keyboard FB. Det kan ikke være så tough. Det er ret tough, ja. Men jeg føler bare, at folk ville sige, at mine settings var spastiske, så hvis de så det, så... Men ser jeg da godt, at settings er spastiske, og jeg har ikke nogen våben. Hvor er våben henne? Bro, hvor får folk våben fra? Jeg er så træt af det her. Giv mig nogle våben, bro.
Jesus. Oh, epic chest. Holy. Han havde også bigs og alt muligt, bro. Det skal du ikke sige 2 gange. Nu har vi en earth sprite. Hello. Skal jeg kaste den? Hvad sker der? Nej, hvad sker der? Hvad sker der, bro? Hvis I har... Nej, hvad sker det der? Jeg skede synes de bukserne der. Det blev helt ordentligt. Hvad skete det der? Nej, chat, så I det der? Chat, vi streamer ikke. Den turret in a suitcase. Er du et dø, bro? Jeg skal bruge en shotgun. Jeg er usynlig. Man bliver usynlig med den her. What? Nå, men til hvem der ser den her video, husk lige at like og skriv en kommentar. Skriv jeres username i kommentaren. Så tager vi tilfældigt, det gør det lidt nemmere. Så ja, skriv jeres username i kommentaren. Også hvis I har et game mode, hvis I har et game mode, I gerne vil have, hvis I spiller, så sig det også lige. Zonen kommer nemlig. Ja, og det gør min... Nej! Jeg har stadig ikke en chokkerskud. Hvad laver jeg? Rent faktisk. Hvad har jeg gang i? Sebastian, jeg er ked af det. Craft. I gotta go. Bare tage herhen og craft. Nej, det kan du ikke. Bare tage herhen. Ja, bro, jeg skal ind i stedet, hvor jeg ikke dør. Oh shit. Vi kører lidt lige nu i forhold til sidste game. Ja. Men Nikolaj, jeg vil anbefale dig, når du skal... der er barrels til din venstre side. Barrels? Ja, tak. Når du skal filme næste gang, så vil jeg anbefale, at du gør det på det, der hedder OBS Studios. Og så er det ikke penge. Kan man optage der? Ja. Der kan man optage. Og kan man ikke bruge middle også? Nej, det er sådan mere clips og sådan noget. Så det er sådan noget 10 sekunder. Okay. Der er en big pot, bro. Der er en big pot. Der er en big pot. Jeg kan se det. Jeg kan da til at tænke grispot. Vent, hvad middle koster... Jeg hørte lige, hvad jeg sagde der. Koster middle penge? Nej, det er gratis, men der er nogle udgaver, tror jeg, der koster penge. Men metal, det er bare clips. Okay, nu står min kat ved vinduet igen. Bro, bare kom til Reaper. Skal jeg lige sætte et billede ind for reference, når det er i et af den video, så I lige kan se, hvordan min kat ser ud, bro. Hvor skal den stå deroppe? Fuck. Det er lige meget. Holy booty. Nå, men hvad var det nu, jeg ville sige? Jeg har brug for at lade nogle flere clips her, bro. Der var så mange legendary clips i sidste game, hvor det ikke gik så godt. Ja. Jeg skal ligesom crafte i Reaper. Kan vi ikke crafte den? Ja, hvordan gør jeg det? Kan vi ikke crafte det længere? Det koster 500 guld. Nej, jeg skal bruge 500 guld, bro. Okay, du har 500 guld. Har du ikke? Nej, jeg har en fattig røv. Jeg har kun 256 eller sådan noget. No. Ja. Processing reboot. Men man kan også reboot. Nej, man kan revive sig selv, hvis man er nok, tror jeg. Jamen. Er det noget, du tror, eller er det noget, du er bevidst om? Noget, jeg tror. Vi skal lige tage den her herovre. Bedre, tror jeg. Jeg er gone. Og den er også lower. Hvordan fuck blev du gone der? Jeg bliver spawner op i luften. Hvordan kom du så langt? Spawner op i luften. Nå, jeg siger det. Og hvad? Vi er danske. We are og vi Danish. We are danske, and we have invented the term goon. Bro, kunne man steal-kill med? Oh my fucking god. Det gjorde det også på mig sidste game, bro. Der er flere derinde bag mig. Sys. Hvorfor er jeg så watched i det her game? Ja, i det her game. I det her game. Kun i det her game. Han er så low. Sebastian, hvis du ikke får ham, så bliver jeg skuffet i dig. Nej. Hvor er ass, bro? Hvor er ass?
Nej, det er jeg ikke. Det er jeg ikke. Nej, jeg skal ikke lige snaps. Så du taler. Oh my god, bro! We can't Så stop. du vil have noget havregryn og have et havregryn cam. Nå, det er rigtigt. 2 sekunder. Vent, jeg finder Loki lige mit. Det er live. Det er live. Det er officielt. Kameraet er officielt. Jo. Vi har et havregryn cam. Vent lige på se Alex. Let's go. På se Alex min stream. It's live. Det mener mine venner. Men lad mig lige tjekke hans stream hurtigt. Jeg kan jo ikke se det. Nej, men det er fordi jeg lige sådan der. Det er sådan centered. Oh my god. Okay. Skal vi lige... Har vi en havregryn POV? Jeg vil gerne se havregryn, Jeg bro. skal lige lave min havregryn. Nå, okay. Jeg kan lige pause Jeg kommer stream. tilbage. Nej, jeg kan lige... Jeg kommer tilbage. Yes. Oh my god, det er tough det her, bro. Vent lige, jeg kommer tilbage lige om lidt. Jeg hader den her sang, bro. Hvad er det her? have arrived. With my... Oh shit. Har vi havregryn cam? Kan jeg... Vent, vil det sige... Sådan. Recorder du på 2 forskellige... Okay. Let's go. We got the oatmeal. We got the havregryn. Se det. Det er meget lækkert. Okay, perfekt. Altså lad os bare starte en ny. Vi kan ikke slutte på et loss. Nej, Vi ender med at spille så mange games, bro. vi ender med at være okay i natten. Vi skal bare på et enkelt victory reel, og så kan jeg get to editing. Oh no. Og jeg kommer til at korte meget det der stykke, fordi vi lige har siddet og ventet derude, fordi jeg gider det ikke at se. Ej bro, det skal der være med. What? Nej, de skal subscribe til vores Patreon, hvis de gerne vil have det. Right? De vil have de uncut videoer. Jeg skal virkelig huske, der er kamera på, så jeg laver det. Det ser også sådan... Jeg skal ikke så skylde igennem Twitter, hvis det kan være på, bro. Jeg vil nok sige havregryn med chokolade med slippet. What? Tager man fall damage, når man Det er jo laver det godt, der grinder off, man? Jeg er 1 liv. Ja, det tror jeg. What? Nej, Remis. Det er fordi, du skal glide i sidste sekund, før det virker. Jeg var bare sådan, okay, fed, så... Shots. Du har bare fucking liv. Altså, vi kan ikke allerede være på et loss nu. Det er meningen, at vi skal spille, til vi taber. Er det en ny challenge? Skal det være videotitlen? Spiller den nye sæson, indtil vi vinder? Er det det? Bro! Bro. Så ass. Jeg tager den helt. Okay. Så vi spiller den her sæson, indtil vi vinder, okay? Det må lang tid, det tager. Jeg tror ikke, det skal blive meget mere end Jeg ved ikke. Nej, det er editing job, det bliver svært. Det er muligt. Do stuff. Yeah, we can drink alcohol in Denmark. No. That was our application, Kaisenet. I hope you will take it into consideration. Den der skal postes på Gale Gang. Det der klip. Tak skal du. Måske kommer vi Rivers til at vinde der game. Hvorfor var det så nemt at vinde i det første game? Jeg føler, at det var rene bots næsten. You know what to do. Jeg kan allerede høre nogen der på vej. Hvor? Der. Bro, jeg kan ikke allerede dø nu. Hvor er de henne? Foran. Nej, hvordan fuck dræbte mig så hurtigt? Hvor er du klap? Hvor er du klap? Din fucking... Deep. Ja.
Bro, jeg havde det der skrivende account, fordi jeg plejede at se den der anime review. Hvorfor skal det? Oh my god. Lad du godt lige reboot mig igen, ikke? Good work. Ikke? You know what? Send Okay, bare tage en review card, og så rift ud derfra, okay? my calls. Ja, nej, bare rift, når du har taget en review card. Ja, det gør jeg. Jeg må lige spille Nikolaj. Det skal jeg nok. Nå, jeg bare lige, hvis der er nogle piger, der gerne vil collab, så er det gratis. Det siger bare lige. Og hvis der er nogle gamer girls, der gerne vil collab, så er det helt gratis. Det er ham, der dropper. Bro, get his ass. Han er god. Shit, er han knocked? Ja. Så, han er der. Han må gå så. Let's go. Der er en til. Se, oh my god. Damn, hørte I det der? Holy voice crack. Oh my god. Lad os se. Jeg er ikke ved at Vi skal lige have din finger movement cam på nu. det har jeg også. I jigger. Hey, jeg kan lige se her. Come on. Nej. Nej. Bro, jeg skyder. Okay, ready up. We gotta do this, bro. Vi bliver nødt til at vinde det game. My god. Og det værste er, at jeg skyder der. Jeg skyder rent faktisk der. Træls. Det mangler bare. Der kommer... Vi skal bare vinde et game, bro. Craig, hvad fuck skete der lige for det, bro? Det går nok, bro. Det er bare et voice, det. Det har hun Damn. men Kan det nu? Er det nogen... Vi var sådan der. Okay, så lader vi der. Okay, bro. Okay. Come on, vil du gerne vinde det her? Oh shit, jeg har et godt view her. Dang, jeg har et godt... Oh my god, jeg har et godt view. Holy. Hvor er det, jeg Nå, jeg slukker nu. det er så fint. Bye. Hvad finder jeg ikke? Kommer du på i morgen på et tidspunkt? Ja, tror jeg. Okay, bye. Bare. Hvor er min kiste? Hvor er kisten? Det lå en kiste hernede. Jeg synes, der lå en kiste hernede. Shotgun, okay. Jeg svævede ikke med noget. Jeg svævede på noget. Nej, det var ikke meningen, sorry. Jeg har ikke nogen material, holy fuck. Nu er jeg rent nødt til Steven here. at ødelægge de her barrels selv. Okay, jeg er godt mærke, at vi skal over på dit POV her, når jeg redigerer videoen. For det sker ikke rigtig noget for mig, jeg så bare chiller. Oh my god, jeg kan få et sniper. Den her shotgun overgår. Jeg er ikke... Det er ikke ret god. Selvfølgelig. Kom der til dig. Brother, we have to win this. It's an introduction. Det. Okay. Jeg har stadig ikke nogen fucking sniperskud. Du har jo dit skrive op for alle de der stoknedstrømper, du har, ikke? Jamen, altså min drugs er stadig der. Det er også en stoknedstrømper også. Min puff. Ja, og dine stoknedstrømper. Nej. Ej, hvad tænker du på? Har du gået dem op? Nej, bro, selvfølgelig har jeg ikke. Okay. Bro, hvorfor bliver jeg ved med at emote den her ved et uheld? Dang, det er så meget ved et uheld, det der. Så er det fordi jeg flexer. Okay, jeg har brug for... Du ser jeg plads, bød. Jamen, er der nogen... Hvis I gerne vil have, at vi spiller en game mode, som synes vil være sjovt, så kan vi sagtens gøre det. Vi kan også godt holde en, hvad hedder, en fashion show, hvis I har lyst til det.
Prøv lige Jeg at kan sende en masse 7-årige. Prøv at overveje. Det var ret tough, ja. Jeg ved ikke, jeg synes måske kan lave en eller anden banesæt eller sådan noget. Det ved jeg ikke, eller det er jeg ikke så god til. Jeg ved godt, hvordan man gør, men det er lidt svært. Så. Bare det, de ikke får. Fordi fra Eps, nej, det giver faktisk lidt mening, fordi det har Donald Trump eller ikke. Ej, bare lige, vi supporter ikke Donald Trump. Dræber det gør vi ikke. Nikolaj, har du sniper? Supporter heller ikke Epstein. Jeg har 24 en eller anden mærkelig grund, men jeg bruger dem. Jeg har ikke nogen sniper. Simpelthen fra hver sin side. Yeah. De bliver rebootet left and right. Det går helt amok. Det er fordi vi har dræbt dem alle, Johan Nikolaj. Eller vi har dræbt dem alle. Så er det nu, hvor du skal zoome op i højre hjørne. Ja. Okay, du dræbte 2 børn. Oh, hell no. Hvor er de hen? De kommer her. En bil. Den er på en bil. Oh my god! Mit PvP, tak. Okay, rulle nu react det nu. Ja, kom her. UT Itadori, kom her. Lad mig dræbe dig. Ja, boom. Butt cheeks. Ja, nu kan jeg faktisk godt sige, at jeg bidrager lidt. Oh my god, hvor cool. Boom. Hvad? Okay, bro, jeg tog ikke de kill der. Du skal bare se det, der. Jo, du skal bare se det. Du se det her edit course, jeg lavede på ham, bro. Holy. Prøv at se det edit course her. Okay, frem til Nikolaj speed lige det her op. Speed det lige op. Nej, det er nu. Det er nu, hvor du skal lave snakket med fremtidige mig. Snakker med frem til mig. Har vi fået en kæreste nu? Nej, det har vi ikke. Nej. Hvad hedder han? Det har vi ikke tid til. Men... Nej, det er ikke okay, nu. Og ja, har vi lavet vores første million endnu? Nej, du skuffer mig rent faktisk fremtid, ja. Hvad mener du med, at du kun er 5 minutter ude i fremtiden? Du kunne stadig have lavet mindst 2 millioner. Er I gået viral på Kunorup? Hvad mener du med, at vi er blevet sådan millionærer? Sådan, at vi kommer med Mr. Beast? Det er fremtid, ja. Nej, jeg har ikke fået en kæreste endnu. Nej, jeg har heller ikke fået min første millioner. At gå ned og blive popular, forhåbentlig. Det kan I hjælpe os med ved bare at like den video. Ja. Og så subscribe, hvis I virkelig er hardcore. Det er Boss Lightyear! Nej, det er Boss Lightyear, bro. Det er Boss Lightyear. Vi vil faktisk ikke engang have, at I subscriber. Kun hvis I godt kan lide vores content, for ellers har vi ikke fortjent det. Jeg blev lukket lidt krygt der. Jeg skal godt noget, der hedder minis. Ja. Who do you think you are? Rolig nu. Jeg er lukket gået lidt videre, Alex. Nej, sorry. Nå, hvis I gerne vil se Ulrik i en fremtidig video. Jeg har hørt rumors der om. Og den her video, den kommer til at bare sådan 40 minutter. Fuck, det kommer til snart til at redigere. Og jeg er gået langt. Jeg er langt frem. Jeg har en reboot van dog. Jeg kan pick det op. Ja, kan du gøre det? Fordi jeg er faktisk... Jeg må lige... Bare rolig, jeg kommer. Oh my. Jeg er ikke så meget liv. Kan du komme ind til mig? Kan jeg faktisk ikke, nej. Jeg er lige her ved. Ja. Okay, så risker jeg bare mit liv for at gøre det i sådan. Boss Lightyear kom. Vi har bare vinter igen, dog. Jeg kan måske godt komme.
Hvis du også kører... Kom on. Skynd dig, bro. Hvor er du henne? Mr. Lee, jeg kan køre op. Oh my god. Nej, jeg kører. Jeg er lige her, bro. Kig på mig. Jeg møder dig. Hop ned. Kør. Oh my god, det var vi skal ikke køre den der. Sentry. Ja, det skal vi lige have fedt det der. Kør lige ind i det der. Jeg skal noget episk musik til det der. Ja, du skal sådan... Nej, jeg bliver så lidt væk. Men det skal ikke være sådan Nej, jeg bruger... Kør du ind i de der barrels, bro. Jeg har 8 liv. Kør til venstre. Wait, min kamera er blevet, hvad det hedder, frosset på noget. But... Vent, betyder det, du snyder? Spiller du engang? Er det en bot, der spiller? Jeg vil have low fuel, hvis lige har bud. Kom. Sådan der. Det burde være... Men det er vores chance til at vinde the game. Det er vores chance til at vinde the game, bro. Ja. Der er 19 personer tilbage. Oh shit. Vi skal logge ind nu. Hvad laver vi? Hvad gør vi? Hvad laver vi her? Vi skal ud, bro. Kom. Har du medkit et eller andet? Et eller andet hvid i? Nej, jeg har kun minis. Nej, jeg har 6 minutter. Desværre. Zoom kommer, bro. Ja. Det får se. Oh, shit. Naruto. Og det kan være dårligt, det hvis det chiller her. What's up, brother? Nej, vi har godt set den What's up, brother emote. What's up, brothers? What's up, brothers? Måske jeg burde lukke ikke. Shout out Sketch. Kan jeg ikke længere. Shout out Sketch, ja. Ja, han bad mig lige, han bad os lige at shout ham out. Ja, vi har ham faktisk på Discord lige, vi kan bare ikke høre ham. Holy. Han siger, what's up, brothers? Oh, wait, det er... Ja, det gør han. Oh, fuck, jeg skal gå. Jeg chiller. Jeg tænker full damage. Jeg skal bare finde et eller andet. Jeg siger, jeg løber. Vi skal bare finde det her gameplay, så kan vi endelig slutte videoen. Har du ikke også set de der Minecraft... Jeg er nødt til at TikTok? Har du ikke også set de der Minecraft streams, hvor de sådan... finishing this build, but every time you follow, their sponsor TNT, ikke også? Ja. Ja, de der... Oh my god. Det ville ikke være... ret irriterende at lave. Altså, jeg tror... Jeg kommer til at cutte ret meget, når vi den kommer ikke til at være 50 minutter i livet. Jeg har sådan 4 games der i hele. Jeg filmede i 38 minutter, men jeg har også det der ekstra klip til start. Ja, det er lige Bare for mig. Vi har bare vendt her game. Har vi rent faktisk. Jeg sætter altså lige havregryn til siden her, fordi at der er ikke lige så meget plads til det hele. Nej, bro, ikke havregryn. Ikke noget. Hop in. Jump in. Rent faktisk, du har ikke så meget liv. Du burde nok lige finde noget til det. Jeg har 2 bigs, hvis det er. Vi har ikke gør der. Ellers skal du have et medkit til dig. Jeg kan godt bruge en big. Dips. Hvis der er en chok, så giver den bare. Okay. RNG-guderne, vær med mig. Den er god, den er faktisk god. Den er godt en. Og der er også... Havde du en big? Jamen, der er barrels på det. Der er også medkit her. Nej, men jeg har ikke brug for medkit. Okay. I don't need it. I don't need that stuff. You're a big boy. Præcis. Okay, nu skal vi bare chill lidt her. Wait, vi har high ground. Nej, det er meget. Det er Boss Lightyear. Oh my god. Jeg ramte Boss Lightyear. Jeg så bare ikke for meget. 10 tilbage. Okay. Det er Boss Lightyear, der er tilbage, er det ikke? Nå, wait. Jeg tror, der var et team tilbage. Jeg ved ikke, hvor mange teams tilbage.
Har han det, der nu kommer til at komme 6 bagfra på os? Der er 6 teams. Vi er stadig i zonen. Bare Vil du gerne have dem der, bro? Vil du gerne have de der shield breakers? Vil du gerne have shield breakers? Nej, virkelig cheeks. Okay. Der er der ikke. Bro, siger du, lås mig ud? Lige før. Bro, bare Ja, der bliver ikke hop der. over det. Rent faktisk, bare hop over det. At this point. Okay. Så var det snart. Okay, jeg ved Ja, der ikke. kommer nogen- der er nogen bag os, der er bag nogen os. lige ved os. Det er Buzz Lightyear teamet. Jeg kan Fucking virkelig ikke se Sabrina så meget. Carpenter, den ho. Hvorfor? Ej, jeg kan ikke lide den måde, jeg bevæger mig lige på. 41 på Buzz. Nice. Hvor... jeg føler, de er på vej op lige nu. Ja, de har vores lokation. Den er også på vores Ja, location. det er dem. Jeg kan også se Men hans lige stå. peek Nej, dernede. Peek lige, så sniper jeg Buzz Lightyear. Oh shit! Bro, det er på mig. Nej, han er slow. Han er fucking low. Jeg ramte for sådan 112. Han er sygt, han er low. Oh! Hooray! Let's go! W! Oh my god. Let's go! Legit! Holy shit! Bro, blev han finish af? dem. De står små kakelakker. De siger bare stabs, bro. De siger bare væk. Okay, nice. Men lige døde de begge der. Ja, det gør Yes, jeg så det ikke i så mange teams Hvor er de Vibercard? Okay, 4 teams væk. Jeg har det allerede. Du har lavet. Okay. Gå til Reaper. Jo! Oh my god. Det Fuck, jeg siger, det er stand up i Reaper. Og der er med kit op på det der. Nej, jeg hænger på for medkit. Ja, det er jeg. Bare smid nogle minister der, så. Let's go! Fuck, hvor er det vigtigt. Du clutches smart. Der er nogen. Satoru Gojo, bro. What are you doing? You know ball. Det er jo lukket lidt til nu. Hvorfor skulle han være lidt der, bro? Jamen, jeg har den med, så det er okay. Ja, I know ball. Ej, han kører med os. Han løber med os. Oh, fuck. Ej, det må ikke være en losing game der, bro. Det må det bare ikke. Nej, du skal bare prøve at holde stille i bilen. Oh, fuck. Tænd den der. Bare, væk. Nice. Oh my god. Okay, come on, igen. Nu kan jeg bare Ja, ikke... det er lige meget rebuild. Bare lige meget rebuild. Jeg ved, du er god. Det er fint. Der er en i zonen. Nej, okay, den er blevet taget. Okay, come on. Der er 4 hold tilbage. Og der er 6 personer. Hvilket vil sige, at du er ikke den eneste solo. Så ham der er den anden, der lige var efter det der, han er også en solo. Ja. Oh my god, det her kører faktisk nervepirrende. Jeg synes, det her det er okay game at tabe, hvis så kan vi godt stoppe. Ja, hvis vi taber den her, så Så er det bare glem, at vi har sagt, at det var en challenge der. Ja. det er en challenge. Så har det bare været en dårlig dag. Lige faktisk ikke også, når du skal redigere videoen, så start med at cutte alt det ud. Alt den video, du skal cutte ud. Ja. Så når du cutter noget ud, og du kommer til at redigere, så... Ja. Sure. Jeg tager bare til at se på din minispil. Jeg synes, det er minispil. Nej, bro. Det er ikke høres. Nej, den her sniper var sygt god, bro. Hvorfor smider du smider? Det er bedre minispil. Nej, det... Jeg sådan her. Sidder lige der. Okay, der er 5 personer tilbage, stadig 4 hold. Hvilket vil sige, at der er kun et hold, der har et fuldt duo. Så resten er solo, og det er basically solo der. Nice. Oh shit. Ej, det er de klamme. Det er dem, der er i duos. Det er dem, der er duos, den der. Steven here. Ah, damn. Oh, nice. Holy moly. Ret godt, så det der. Oh my god. Men det glitchede lidt for mig, så det ligner ikke, du ramte ham til start med. Oh.
Hvordan kom er igen. der ikke et hit? Oh my god. Ja, det føler jeg også selvfølgelig godt. Der kommer en til der. Den så mange der tilbage nu. 4 personer tilbage. 3 hold. Det er dig og en solo og en duo. Du skal bare basically invitere dem der. Det er det vigtigste. De pikkede, jeg så dem, de pikkede op. Nej, ikke syd. Bro. De andre, jeg så ham pikkede op, de pikkede op, de andre. My god. Oh my god. Bro, gå væk, bro. Tag væk med dine ting. Okay, nice. Okay, de sprayer bare. Oh shit. Jeg ved ikke, hvad de laver. Oh shit. De pikker. Okay. Right. Bare lad dem fight med ham den anden. Fordi det kan være, han kommer til at tage en af dem ud. Ja. Prøv lige at vente. Jeg kukker lige. Okay, hvis du får en af dem, hvis du sniper en af dem Får jeg giftet? og rammer dem, så bare... de kommer nu. Nej, nu går jeg bro. Jeg siger, så skal du bare rush dem. Men nu skal du bare holde lidt med at lave profil. Fordi de er optaget vel. Nice! Let's go. Vent. Hvordan bliver han knocked? Nice. Let's go. Okay, der er 3. Du dræbte en for det der duo. Det er rent solos nu. Nice. Jeg har ikke flere shockwaves. God. Oh my god. Shit. Men det er okay. Jeg skal bare... Den er sløbtryk her. Bare lige hurtigt. Så får jeg fuld liv, og jeg får smats. Oh my god. Let's go. I know ball. Listen, Derek. Det er sygt det der. Hvordan er der stadig 3 personer? Wait, det er til damage i zone. De fighter. Nice. Holy builds. Okay. What? What? Jeg har ikke selv mig fat. Oh my god. Tillykke. Nice. Skal til. Det er dig en. En anden. Det er en. Holy touch. Kan jo lige få nogle W's i comments til. Holy shit. Holy fuck. Oh my god. Oh my god. Jeg bunder havregryn nu. Okay. Holy shit. Oh my god. Og vi skal lige ud og lave en outro. Hvor er det vildt det der. Oh my god, bro. Look, you made it. Det var faktisk the greatest game to play. Okay. Ja, vi vil bare sige tusind tak for at se med på den her video. Husk at skrive jeres username i kommentarfeltet, hvis I gerne vil vinde en prize på op til 800 V-Bucks. Jeg er en job ting. Så ja, husk at videoen skal have 100 likes, så hjælp lige med at pushe den derop. Og gerne over os. Og husk, vi er jo evigt taknemmelige for, at I har set helt vejen til enden. I har trusted the process, og det er vi meget glade for. Vi sluttede jo af på et victory, så det, altså, det kunne ikke have endt bedre, Nikolaj.
Og hvis I nåede så langt, så betyder det nok, at I bliver underholdt af vores videoer. Det vil nok sige, at I gerne vil se flere af dem. Så hvis jeg var jer, så vil jeg subscribe lige nu, så I ikke kommer til at glemme os. Klik. Nej, kommer til at I hernede kunne finde os igen. Ja. Klik hernede under. Ja. Og så er der en video. Skulle det gerne være en video sådan lige i midten eller sådan noget, som den recommender. En anden af vores Fortnite-videoer. Så ja, det var egentlig det. Tusind tak for at se med på den her video. Adios. Men jeg vil faktisk lige lave en tough emote, inden vi lige slutter. Inden vi lige laver vores tough auto. Er du klar? Jeg har været afsluttet min, by the way. Okay, men jeg skal lige lave min auto. Er du klar? 3, Ja. 2, 1, og... Hey, bro, you got a phone call. Hey, bro, you got a phone call.